Alle har været i kontakt med virusen og blevet slået ihjel. Så hvordan kan han være smittet uden at dø af det? Det er han. Han har brug for hjælp. Jeg tror ikke, vi kan få det ud. Prøv at høre, vi passer på hinanden. Vi skal i gang med kort med det samme. Jeg er nødt til at tro på, at jeg ikke redder. Virusen har overtaget hans immunforsvar. Vi måste hitta honom innan han lär sig kontrollera det. De första av er som hittar pojken här blir de första som också får lämna zonen. Vi är inte säkert här längre. Vi kan kontrollera Rasmus, han är på party. Det er mig, der skal beskytte dig. Jeg har sagt til dig, at jeg ikke er bange.